Halløjsa og rigtig hjertelig velkommen til, venner. Jeg håber, at jeg er lige så fantastisk som I. Vi er endnu en gang her en gang i Jurens Farm. Der er som sagt, så keder vi jo stort set aldrig her på det her. Og i dag, der tænker vi starter lige ud med at klippe lidt træer og sådan nogle ting. Så jeg er bare for lige at prøve at se, om ikke vi kunne lave noget andet. I stedet for, at det evige altid er... Okay, nå. Er nede i minen og alt muligt andet, vi arbejder med. Fordi vi er også gang nede på mark nummer et eller andet. Nu kan jeg kan ikke de der marknummer, jeg kan simpelthen ikke huske dem udenad. Vi er lige ved at tynde lidt i de her træer, der står her, fordi at vi skal lige bruge lidt mere træ. De træer, der står her hen langs her, men dem kan vi ikke rigtig fælde, fordi de er ukurant art, så dem lader vi bare stå. Men alle de andre, der står her henad, de her høje nogen, dem her, som minder lidt om dem, vi plejer at fælde, dem tager vi lige nogle af, fordi vi skal lige bruge lidt mere træ. Fordi vi laver en tør over i vores board factory. Board er jo dem, vi bruger til at kan lave paller med. Og jeg vil ikke gerne bare lave masser af paller. Vi skal sikkert bruge paller til stort set alt, hvad vi skal lave. Så det handler lidt om, at vi sørger for at fodre den produktionsenhed af hele tiden, mere eller mindre. Sådan så den er klar, fordi vi skal bruge paller både til... Det ene og det andet og det tredje, og alle de andre ting, så er, som vi har gang i. Vi har masser, der er masser af paller. Vi har faktisk masser af paller nede i vores... opbevaring herover. Der er faktisk en del. Vi har faktisk også en hel del paller nede i den anden ende. Eller over på den anden side af sundet. Så vi har masser af paller. Og det er sådan set, meget lækkert. Nu tager vi bare lige lidt af de her træer her. Det har jeg sådan set troet med, at de træer, der stod på den her... På det her stykke med græs her, at dem vi ligesom kunne fælde, dem tog vi os af og fjernede, og så må dem der står, som er sådan ukurante, så må vi lige lade dem stå tilbage igen. Vi kan i teorien så godt fælde dem, og jeg har også købt mig en motorsav, så vi kan godt gå i gang med at fælde dem, men det er bare noget værre prøv. Også når vi sådan skal samle dem op i vores autoloader-vogn herovre, så er det lidt, det er lidt bøvlet at tage de der ukurante træer, eller... Det er jo ikke ukurant, altså nu må jeg ikke misforstå mig, når jeg siger, at det er ukurant af træer, men altså bjørnen her kan ikke tage de der skæve træer, så i teorien så burde man jo fælde dem og så lave dem om til woodchips eller sådan et eller andet i den stil, men det giver bare ikke rigtig nogen mening at stå og lave dem om til woodchips og alt muligt andet. Og sådan er det bare, det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Det blev meget i en ombrug. Bjørnen her, det var ikke så godt. Jeg tror heldigvis, vi kan køre fremad. Og så falder de der forhåbentlig lige så stille og roligt af. Så tror jeg faktisk godt, vi kan slukke den der, og så kan vi køre dem fremad. Sådan der. Indtil vi finder de næste af de her, der står sådan og peger lige op i luften, og så må vi tage dem. Men vi har jo også fået sået vores skov herovre, så de der 320 træer, eller hvor mange det var, det blev til, de står jo lige så stille og roligt herhen og blomstrer og kommer stille og roligt og har det super, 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 super fint. Vi har også en masse, hvad hedder det, sådan noget stubbe og sådan nogle ting, som ikke rigtig har fået gjort noget ved endnu. Sådan er det bare desværre, det er der ikke noget at gøre ved. Så må vi lige finde ud af, hvordan og hvorledes vi eventuelt får løst det den problemstilling på et eller andet tidspunkt. Okay, den svinger meget rundt lige i øjeblikket. Sådan der. Bum bum. Og så skal vi have fat i den her. Og vi skal lige lidt tættere på. Sådan der. Så knalder vi det lige hele ned bunden. Så er vi sikre på, at vi får skåret den så tæt nede ved jorden som overhovedet muligt. Nogle af dem, der står oppe på bakken over. Det ser lidt vildt ud det her. Men det er fordi vi faktisk er ude ved kanten af landet. Så hvis man er herhenne, så vælger træerne ud i... ingenting, og så kan de ikke rigtig vælte hele vejen, så derfor så bliver vi lige nødt til at bakke en lille smule. Det har jeg aldrig prøvet før, men som jeg også sagde i et af de andre afsnit, det vi har aldrig arbejdet så tæt på kanten, som vi gør lige i øjeblikket af kort. Så har vi altid været sådan relativt meget inde midt på, eller sådan noget den stil, så, men det er så, det bliver fint, det her. For at være helt ærlig, altså noget af det, jeg sådan faktisk også synes, der er super fedt ved Farmteam 2017, det er alt det her forholdsfyrarbejde, som man sådan kan køre rundt og lave, og sådan ting, så det giver sådan lige lidt et afbræk fra nogle af alle de andre ting og sager, som man kører rundt og laver. Og vi har brugt forfærdelig masse tid på at køre og fælde træer, for eksempel på
på nogle af de der Black Sheep modding kort, altså Valley the Old Farm og sådan nogle ting, altså, hvor de har været en rigtig god indkomst ting sådan til os. Altså, vi har tjent, jeg ved ikke, hvor mange penge på at køre feltræer, og det satser jeg faktisk en lille smule på, at når vi kommer til Farming Simulator 2019, at noget af det, vi kommer til at skal arbejde med der, det bliver helt klart også forskud. Jeg synes stadigvæk, at forskud-delen er, den er super, super, super interessant, og den ligger, altså, jeg synes måske også som, hvad skal man sige, som, den gør vi så det der igen, det var bare super fedt. De falder forhåbentlig af. Ja, det gjorde sådan der. Så tænker jeg, så kører du lige herhen, så kan vi godt slukke dig igen. Så har vi heldigvis, at trucken den holder lige herhen. Sådan, den skulle gerne holde lige herhen. Nu holder den så til gengæld også så langt væk, så vi ikke kan se den længere. Så vi gør lige sådan der. Enter. Den skulle gerne være lige her. Check. Sådan. Så kan vi lige samle dem her op. De er på højre side, så vi bliver nok lige til at gøre sådan der. Hvordan går de første par pinde? Jeg skal lige have de næste par pinde her også. Hvordan de... Fik vi den sidste med os? Check, vi fik også den sidste med. Og så skal vi lige lidt længere herhen af. Nu lige spænde den fast, så de ikke falder af. Det ville være mega træls, at de lige pludselig faldet af, mens vi lå og kørte. Nu ligger de så sådan en lille smule ujævnt, men der er ikke noget at gøre ved, sådan er det bare. Så kan vi tage den der af igen, og du fortsætter bare med at loade op her. Det er måske ikke verdens største risk, som I kommer med nu her. Der var en mere, du er så på venstre side, så skal vi lige have den over den anden side. Så trykker vi på B, og så trykker vi LL. Sådan, spændt fast. Så kører vi op til pallefabrikken herop, eller boardfabrikken, så vi kan flytte os nogle flere boards, og så får vi samlet dem op. Og så skal vi have lige se ad, hvor langt den er, de forskellige produktionsenheder, der er her rundt omkring. Men der er stadigvæk nogle af de her fyretræer, poplartræer, eller hvad de nu hedder, de her lange, tynde pinde, dem er der stadigvæk en del af. Men der er også stadigvæk en del af de her ukurante træer, men det er ikke, altså, som sagt, det er ikke noget at gøre ved. Vi kunne godt overveje at køre fældelippen og sådan nogle ting. Så. Men vi har jo heldigvis sået en, eller plantet hedder det jo, sådan set faktisk nærmere. Vi har jo faktisk plantet en del skov, og nu kan vi sådan efterhånden, nu kan vi begynde at ane den. Nu kan vi begynde at ane vores træer. Så de kommer lige så stille og roligt her, så de er begyndt at komme. Og så om 5-6-7 uger eller sådan noget, så er de ved at være klar. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvor hurtigt de vokser og sådan nogle ting. Men det må vi tage stille og roligt, når vi kommer frem til. Nu er den helt fyldt op, så må vi hellere køre og få den tømt. Så vi kan lige køre ind her, fordi den er nemlig blevet helt tør. Sådan, så er du klar igen. Så kan vi køre herind. Den er også blevet tør, eller blevet tom for træpinde. Men... Jeg ved ikke lige helt, fordi vi har faktisk en hel del tønder, de holder herhen i den anden ende. Der kan vi lige køre op og så lige kigge til, hvordan overledes det lige står til. Donut! Sådan der, så blev det til en donut. Jeg ved ikke lige, hvorfor den skulle gøre det. Den her, den plejer ellers at være sådan rimelig stabil at køre med. Ja, det ser ud som om, der er rimelig mange paller igen. Jeg vil sige, de arbejder forholdsvis hurtigt, de her produktionsenheder. Jeg tror nemlig nok, at jeg har parkeret min trailer lige herhenne. Den, der har alle de der forskellige... eller den her, der er herhenne, hvor vi laver tømmer. Jeg tror nemlig, den holder lige herhenne. Eller vognen holder herhenne. Det gør den også. For jeg synes, det jeg lige tænkte, det var faktisk, at vi lige skulle kigge på de her tømmer her. Jeg synes faktisk, de ser ret godt ud. Eller det ser ret godt ud, når vi har de her tømmer til at stå herhenne. Jeg ser, det er faktisk nogle ret flotte tønder, hvis jeg skal være helt ærlig. Tønderne, det er jo så meningen, at vi faktisk skal bruge tønderne til at køre ned til vores vineri hernede. Altså, jeg synes faktisk, de ser ret flotte ud, de her tønder her. Ikke fordi de sådan er helt vildt grimme. Vores vineri ligger jo over i den der side der, hvor vi også er i gang. Så er det så, vi lige kan trykke på den der, så kan vi lige trykke på N. Eller R. Bum.
Der var ikke så mange, men der var en lille slat. De arbejder stadigvæk videre derinde, så vi vil lige lukke igen, så det ikke ser alt for rodet ud, når vi ligger og kører med dem her. Så folk ikke kan se, hvad der er, de har inde i dem. Men Blackship Modding, eller vores 850'er her, den arbejder sådan set faktisk, den er faktisk rimelig meget lav heroppe i den her ende her, så den kører sig ikke, så jeg er faktisk glad for, at vi efterhånden har de her, i hvert fald de her to trucks her, som vi ligesom kører og har. Den næste større investering, jeg sådan tænker, vi har os, det er helt klart, at vi skal have investeret os i nogle af de der drivhus, eller de der plantager, som der ligger hernede af, fordi at nu er vi jo begyndt at få høstet barley, som sagt, og det er vi jo sådan set, det går jo sådan set faktisk forholdsvis fornuftigt med at få tømt dem ud. Så trykker vi på R, I, og så hopper de lige så stille og roligt derinde. Og vores tog, det holder nede i den anden ende et eller andet sted. Men der skulle gerne være en del herinde efterhånden. Der var 180 eller 118.000 wooden barrels, og så har vi vores 398.075 paller herinde. Og jeg tror faktisk, der er endnu flere paller herovre, vi bare kan køre hen og hen. Og nu er vi ved at få lavet os nogle flere boards, sådan så at den kan komme i gang med dem. Og det tænker jeg sådan set, altså det her system, der er heroppe, det kører sådan set faktisk rimelig okay. Det er der ret godt styr på, hvis jeg skal være helt ærlig. Nu tog vi lige, der er stadigvæk lidt boards, der er stadigvæk lidt pels, men den er næsten helt fyldt op med woodtips. Men de woodtips, vi har, så dem skal vi lige have kørt en lille tur med på et eller andet tidspunkt. Hvis dem skal vi have kørt hen til vores fabrik, der ligger hen på den anden side af vores, der hvor vi laver board pallets. Eller laver board, eller brædder, eller hvad, jeg kan det, hvad I vil. Jeg tænker, det er brædder. Der ligger henne i den anden ende der. Vi skal lige finde ud af helt præcis, hvad det er, vi skal have fyldt i den. Fordi udover at vi skal have wood chips i den, så skal vi have noget andet i. Og jeg tror faktisk, det er gasoline også. Men det må vi lige finde ud af, fordi vi har stadigvæk lidt benzin til at være nede i vores Shell-produktionsenhed dernede. Så det burde i hvert fald kunne lade sig gøre. Så har vi fået produceret, var det så en halv million, vi kom op på, tror jeg. Så er vi oppe på en halv million paller, eller sådan noget af den stil. Ja, over en halv million paller. Det må næsten give næsten 600.000 paller. Så det er sådan set fint nok. Men vi har masser af woodchips, og vi har woodchips herover i den her også, fordi der har vi også kommet til at putte lidt træ i. Men vi har også en forfærdelig masse benzin inde i de her... Så her der er der 121.280. Men der er også masser af benzin. Der er både benzin i den der over, og der er også benzin i den der. Der er kul i den her, der er også lidt woodchips ind i den her faktisk. Ikke så mange, men lidt har også ret. Lidt har også ret. Fordi de woodchips vi har os heroppe, dem skal vi have kørt hen i... Slap nu af, ikke køre os land og sådan. Man skulle tro, du har været ude og... Man skulle tro, at du har været ude og gøre byen usikker eller sådan noget. Jeg har været i biograf med min... i sådan noget bioklub i dag. Og det har været super, super hyggeligt. Der skal fuel, og så skal der woodchips, og så skal der nogle paller herinde i. Paller, det burde... Altså paller, det kan vi jo snildt lige klare, ikke? Der skal helst nogle paller i herovre, tror jeg da. Der skal helst lidt paller i her. Det vil sige, at næste gang vi har en vognfuld, så kan vi køre heroppe og proppe dem i. Så skal vi have proppet nogle woodchips ind i den her. Og så skal vi have proppet noget benzin i en eller anden heromme på den her side herovre et eller andet sted. Så vi skal lige have hældt lidt benzin i, og så begynder vi at få ration, og vi begynder at få paper. Og de her papers og rations, dem skal vi have kørt ned, sådan så vi kan begynde at lave sådan noget som drywalls og sådan nogle ting, så vi kan begynde at lave nogle produktionsenheder. Eller nede i, hernede i vores drywall produktion, den her tror jeg det er. Og når vi kan begynde at lave dem, så kan vi begynde at lave sådan nogle drywalls. Og de her drywalls, dem skal vi så køre herop til vores sukkerfabrik sammen alt muligt andet. Så det er ikke fordi, at vi sådan kommer til at køre og kede os, for at være helt ærlig. Som sagt, så er vi også i gang med at lave stråballer. Og der er, jeg tror det er 34, der er i hver af de her stakke her. Jeg har kørt den første stak, har jeg kørt op til vores, op til bondegården op. Og jeg har faktisk også hældt dem i den der maskine der. Men lige nu, der bliver jeg nødt til at køre og gøre det manuelt.
med de her stråballer her. Og jeg har sådan lidt, jeg tror måske vi laver, jeg ved ikke hvor mange vi laver. Nu laver vi måske lige en palle mere eller to, sådan, så vi har fire paller fyldt op med strå. Og så har vi alt det strå, som jeg i hvert fald sådan lige umiddelbart tænker, at vi skulle starte med at køre over til derover, hvor vi skal have vores dyr. Og når vi så har gjort det, så er det bare super duper. Fordi når vi så får det kørt over til der, hvor vi har vores dyr, så har vi noget derover. Men det ser ud som om, vi rammer cirka, jeg tror vi rammer lige omkring 750.000 liter barley i den her omgang her. Det tænker jeg sådan set, det er okay. At det barley har her, det kører vi, kører vi det her, det kører vi noget af det, det kører vi over til, over til vores bondegård også. Det kan den lige så godt gøre. Nu er den stort set næsten helt fyldt op. Så vi kører over med det her. Jeg tror, vi mangler 6.483 liter i, at den her den er helt fyldt op, eller sådan noget i den stil. Så det tænker jeg, det behøves vi ikke at køre og vente på, at den bliver færdig med. Nu kører han bare videre. Det er lidt træls, at jeg lige glemte at komme over og fylde den af, fordi at han koster penge, hver gang han holder stille. Og så tror jeg, at vi får investeret os i sådan en collector-ting, der simpelthen kan samle alt det, der er strå op, fordi så kan vi putte resten af stråen, det kan vi putte ind i vores silosystem, og så kan vi transportere noget af stråene i en løs form, så kan vi transportere det over til med toget, overad til dyrefarmen derovre også, eller sådan bare sådan generelt have det til at ligge rundt omkring, fordi det har altså fornemmelsen af, at det er en lille bit smule nemmere at putte strå ind i ind i de der fertilizer og andre maskiner, som vi har til at stå her rundt omkring, som kan lave fertilizer og seeds og sådan nogle ting, så det tror jeg altså, det er lidt nemmere med dem. Men altså i hvert fald en halv million barley her indtil videre, det tænker jeg sådan set, det er okay. Det barley, som vi også har, det kunne eventuelt droppe noget af det af her, bare lige droppe det af her, og så kunne vi transportere det overad, sådan, så vi havde det til vores dyr. Fordi det er lidt det, vi har også har fokus på nu, det er, at vi skal se at få samlet sammen til, sådan, så vi kan begynde at få de første dyr. Men for at vi ligesom kan komme derhen til, så skal vi altså lige have nogle af de andre elementer her til i gang. Og hvis vi kan lave, hvis det her det giver en halv million seeds, så har vi jo masser af seeds til at køre og så med. Så skal vi sådan set bare have fyldt de der forskellige vogne op, som vi har til at transportere ting og sager rundt med. Så skal vi have fyldt dem her. Det her, det skal vi have fyldt i herovre. Jeg er lige lidt spændt på, om vi skal have hældt fill seed. Sådan her. Jeg tror nemlig, vi kan droppe dem af her. Jamen, så kommer der bare lige ind i den. Og så tror jeg nok, at den, så burde den gå i gang med at lave seeds og sådan nogle ting. For jeg tror ikke rigtigt, der skal hældes mere i. Det satser jeg lidt på. Det kan vi lige se til. Så nu fik den i hvert fald alle de der. Hvis vi så hopper ud af den. Der skal ikke rigtig andet i. Nu har den fået altså 494.000. Og så skulle den gerne gå i gang med at lave seeds. Og jeg har faktisk også fyldt en lille bitte smule. Så jeg har fyldt et helt vogn lidt strå her i herovre. Og jeg kan se, at den er allerede gået i gang med at lave fertilizer. Så kommer der fertilizer her i, og jeg tror faktisk også, at vi kan tage fertilizer ud herovre i den her, hvis jeg skal være helt ærlig. Det ser sådan ud i hvert fald. Der er i hvert fald en palle her. Og jeg tænker, at det er det samme tal, der står her. Altså 9.375, det står der. Det tror jeg også, der står. Jeg tror nemlig, de deler det lidt, de her to her, for der står sikkert også 9.375 her. Tjek. Super. Så får vi lavet seeds, og vi får lavet fertilizer, og vi er ved at få lavet kompost herom på den anden side. Så herover er vi ved at få lavet kompost ud af nogle af de der woodtips, der vi knaldede ned i. Bum bum. Jeg ved ikke, om den er færdig. Jeg tror ikke, den er endnu. Den arbejder stadigvæk. Jeg tror, vi får egentlig meget kompost ud af det der chat, vi fik hældt lige herovre. Og lige snart vi begynder at få nogle af de her elementer her, så skal vi jo bare transportere den lige over på den anden side. Og så bliver alt bare super duper. Resten af det barley, vi får, det tror jeg altså, vi dropper ned i, det tror jeg altså, vi dropper ind i vores silo, enten til salt eller til at transportere overad, så vi har det til vores dyr, sådan så vi har det til foder, fordi ja, så vidt jeg husker, så er det både, så er det vist ponyerne og grisene, der kan tåle at spise barley, og alt det her strå her, det kan vi også, resten af stråene kan vi også køre over til de der forskellige dyr, der er derovre, men nu skal vi lige tilbage igen, og så skal vi lige have lavet lidt flere
stråballer, sådan så vi får fyldt dem op, og så skal vi transportere alle de der stråballer her, dem skal vi så have transporteret over til der, hvor vi har vores dyr, og så skal vi lige finde ud af, hvordan og hvorledes vi eventuelt kan komme af med dem. Men det er sådan noget, det jeg tænker, okay, det bliver nok sådan noget, jeg sidder og gør off-camera, eller sådan noget i den stil, fordi at det kommer til at tage pænt nedere en lang tid at sidde og gøre, fordi der er lige en lille hage, det kan jeg lige vise jer ved til, når vi kommer over til, når vi kommer over igen. Nu skal vi bare lige have samlet vognen op. Men nu er de i hvert fald kommet i gang. Det jeg gjorde med de der stråballer, jeg havde, fordi til at starte med, der synes jeg ikke rigtigt, jeg kunne finde til at spise dem derovre. Når man sådan kørte hen siden til, sådan, ligesom hvis vi nu kører hen her, ser vi så, og så vil jeg droppe dem af til højre. Og jeg så trykkede på B, og så trykkede Y. Det kunne den simpelthen ikke finde ud af, så det jeg gjorde, det var faktisk, at jeg bakkede til. Og så trykker jeg igen på B, og sådan så, at de skulle komme ud, sådan den der retning der. Og så nu har jeg så trykket på B, så sørgte jeg så for, at de der orange felt, jeg kan lige vise det orange felt, når vi kommer ned til pallen lige om lidt, at det kunne lige rørt, mere eller mindre, altså de bagerste felter, det var inde i det gule felt, og så spiste den faktisk stråballerne, og så kunne man sådan set bare bakke, så trillede de lige så stille og roligt ind i, og så fik man dem alle sammen samlet op. Men jeg har altså på fornemmelsen af, at det vil være en lille smule nemmere at gøre med en kollektorvogn, hvor vi kan samle x antal tusind liter strå op, og så har vi vores strå, og så kan vi bruge de her stråballer, fordi der står det der over ved gården, hvor der står, at de skal være i, at det skal være i den der anden form. Hvis vi lige finder vores traktor her, vi finder lige vores challenger, sådan der. Så fyrer vi op for dig igen, og vi trykker på B. Fordi det der er med den her, det er, så vidt jeg husker, og der er inde på ModHop, der er der faktisk en, som gør, at når nu vi har fyldt den op nu her, så behøver jeg ikke at sidde og skal trykke på Y for at få dem ud, og så skal jeg jo sådan set trykke på Y igen, og så kan vi køre en gang til, og så når vi har kørt 4000 liter, så skal vi trykke på Y en gang til. Og da vi gør det her med sådan nogenlunde 30 km i timen, så bliver det ret hurtigt. Nu kan jeg ikke huske, hvor mange vi har fået lavet indtil videre, men indtil videre så har vi lavet 112 stråballer på den her mark her. Jeg var afsluttet i går, da vi var gået i gang, og så startede vi op forfra igen nu her. Ja, fordi der for at kunne lave de sidste to afsnit, der har jeg spillet, jeg ved ikke, hvor mange timers farmsimulator for at komme frem til de to resultater. Så det er en brand new day, hvor vi ligesom starter op på det her en gang til. Så det er jo sådan set bare at køre lige og samle de her og lave de her lidt. Hvor mange vi sådan skal lave af dem, det, som sagt, så vil jeg gerne, at vi måske kunne lave en to paller mere eller sådan noget, så vi får lavet 36 gange 4, og så kan I så selv regne ud, hvor mange det er. Det er 100 et eller andet noget, vi får også lavet stropballer ud af. Og så har vi dem til ligesom at kan give til vores dyr, til alle dem, der skal have strøelse. Fordi vi har alligevel en del dyr, så vidt jeg husker, der skal have strøelse. Nu finder vi lige dyrene her, et eller andet sted. Så de skal, ponyerne skal have strå, og det skal grisene også. Det skal vores får, de skal ikke have strøelse. Det skal vores køer, de skal også have strøelse. Så vi har både køer og S. Det var gedene, der skulle have barley. Og så skal de have hø, og de skal have græs, og de skal have vand. Så det næste, vi sådan, det næste, jeg sådan sidder og funderer over, og jeg har faktisk overvejet en lille bit smule, at vi lige skulle fylde toget op en gang til med 1,6 millioner liter sukker canes, og så køre over, og så få solgt det en gang til, fordi hvis vi kan få ca. 200.000 for dem hver gang, at vi gør det, så tror jeg faktisk, at vi kan komme forholdsvis langt med langt de fleste ting. Og nu begynder vi også snart at få noget mere her til vores gård, hvor vi ligesom tænker, at det kan vi tjene penge på, og det kan vi tjene sådan rimelig okay med knaster til. Fordi det vil vi jo sådan set gerne. Vi vil jo gerne tjene masser af penge. Men det er lidt langstrukken at ligge og køre og gøre sådan her, fordi der er dels banks med meget strå. Der er 4.000 liter i hver, 4 gange 36, men så kan ikke selv regne ud, hvor meget det er, ikke? Altså, det er jo forholdsvis meget, vi sådan får os akkumuleret frem til her. Men det var også det, der var formålet, jo, for at være helt ærlig. Det var lidt det, vi gik efter, når vi nu skulle vælge her strå, og jeg vil simpelthen ikke pløje det ned i jorden, fordi hvis det går, at vi ikke kan bruge det, men så kan vi dels banks med sælge det. Altså,
så kan vi sælge vores strå og vores hø og vores græs og alt muligt andet, hvis at det går helt fuldstændig bananas. Fordi hvis vi også over på den mark derovre, hvor vi har delt den op nu, over på mark nummer 5, deler det op, sådan, så vi for eksempel så øver på den, sådan, så vi har det til for eksempel til vores til ponyerne, fordi de skal have øvet, ligesom de skal have i farming simulator 2019. Så kommer der strå igen. Og jeg har sådan lidt med strå. Det kan være, man synes, at det er mega nederen og alt muligt andet, men der er ikke rigtig noget at gøre ved det, fordi det giver bare super, super, super fin mening at lave strå. Det kan være, at man ikke får så meget for strå, men altså, sådan en palle der, og hvis du får 50 for den for per 1000 liter, så er der for 200 penge i sådan en. Og hvis du laver, hvor mange var de har lavet, 200 eller 100 eller andet noget nu. Hvor mange var vi har lavet? Hvor mange stråballer har vi lavet? 122, og så kan vi bare gange det med, med 200, ikke? Så 122, ikke? Det giver alligevel en del undervejs, ikke? Og hvis man laver tilpas mange stråballer, så er det lige pludselig en rigtig god forretning. Men umiddelbart, selvom jeg godt kunne tænke mig nogle flere anvendelsesmuligheder af mit strå, end bare at bruge det som strøelse, så derfor så er det super fedt, at vi rent faktisk også kan bruge det til at lave fertilizer af. Og der er jo i teorien faktisk også en fertilizer-produktion over på den anden, bundegård. Og så vidt jeg husker, så mener jeg faktisk, at vi kan putte fertilizer i vores silo også, så vi rent faktisk kan transportere fertilizer fra det ene sted til det andet sted, og sådan så vi har det over det hele. Så er det jo ret godt. Så vidt jeg husker, så er sådan to rækker her, eller sådan to striber her, det er nok til at fylde pallen, eller fylde vognen op med bales helt til start med, hvis jeg ikke husker meget galt. Jeg tror faktisk, det er det, jeg har fået mig talt frem til, eller sådan noget den stil. Ja, det er jo super, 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 super lækkert. Og nu skal den lige have, altså jeg satser på, at vi bliver færdige med at høste på den her mark her i dag, og så skal jeg have gjort det her. Vi skal lige over kigge, vi skal over på den anden side af sundet, vi skal over kigge til de andre produktionsenheder, som vi har derovre også, men jeg synes lige, vi skulle også lige have lidt ordentlig farming, så det hele ikke bare blev mining and construction, men at vi rent faktisk også lige havde lidt farming på, her på min kanal. Jeg tror selv, farming simulator, vi spiller, det er ikke mining and construction simulator, som vi spiller, selvom der også er et super, super, super fedt map til dem, der rigtig godt kan lide mining og sådan nogle ting, så, som hedder Mining and Construction. Jeg kan ikke huske, hvad version den er. Jeg har faktisk også lavet en lille let's play med nogle af alle de der produktionsenheder der, og der kan man faktisk også få guld på den. Det kan vi sikkert ikke få på den her. Men det tager lang tid at lave noget guld, men når man så til gengæld også har en palle fuld af guld, så får man også bare foran af en jetjager for sådan en fætter. Det er så også rimelig lækker. Nå, så dropper vi lige den der igen. Bum bum, sådan der. Det er jo stille og roligt det her. Og nu har jeg godt nok samlet palerne sammen derovre, altså dem der, som vi har lavet. Og så tænkte jeg, hvorfor du ikke bare købt dem over, mens sammen det? Fordi det er faktisk en forholdsvis lang køretur, så kunne man lige så godt lige være bare lige en lille smule effektiv. Og så holder jeg dem, så holder jeg dem tømt af, og så får dem ud fra marken, fordi så kan vi, lige så snart vi har fået dem af marken, så kan vi jo komme over med en såmaskine mere eller mindre med det samme, og så måske rent faktisk få sået på marken en gang til. Og så nærmer det så faktisk også, at vi skal tage i gang med at pløje den en gang til. Uha, det kommer til at tage en krig at pløje den en gang til. Ja, hvis vi begynder at tjene penge, så, eller begynder at få flere og flere, altså jo flere og flere penge vi kan tjene, jo bedre bliver det, for så har vi lige pludselig i hvert fald muligheden for det der med at betale os til nogle hired workers til at lave noget af alt det kedelige arbejde. Jeg er bare lidt i tvivl af, om jeg kan bruge en hired worker til at køre og lave stråballer. Om han kan finde ud af det, det kunne være, at vi lige skal prøve at teste det. Sidste gang kunne han jo ikke rigtig følge med, selvom jeg satte ham til at follow, og det var fordi, at han skal køre og tømme den hele tiden. Det havde jeg jo glemt alt om. Sådan der. Og til de af jer, som undrer jer over, hvor der ikke rigtig er kommet noget Red Dead Redemption, så er det fordi, jeg simpelthen ikke har haft tid til at nå at få optaget nogle nye videoer. Jeg har haft mine børn rendende, og jeg har syge børn og alt muligt andet, og så har jeg været afsted på tur. Sådan nogle ting. Så real life has happening.
Det, jeg har sådan lidt, jeg vil allerhelst gerne undgå at sidde og optage videoer, når jeg sidder og har mine børn her. De har ikke så, de bor jo mest hjemme med deres mor, desværre. Så når de er her, så vil jeg faktisk rigtig gerne bruge min tid sammen med dem, i stedet for sammen med at sidde og lave videoer sådan til jer. Ikke at jeg ikke godt kan lide at sidde og lave videoer til jer, men sådan er vi bliver lige nødt til lige at vælge real life en gang imellem. Sådan er det bare, men der skal nok komme mere Red Dead Redemption, der skal også nok komme mere Pure Farming 2018, der skal også nok komme Farming som i 2019. Og hvis I rigtig godt kan lide alt det der skal også nok komme mere Kingdoms Come. Og hvis I rigtig godt kan lide alt det der, jeg lige har siddet og nævnt, så kan I jo vise det super langt ved at smide videoen her et like. Og hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet, eller hvis I har nogle andre ting, som I tænker, at vi måske skulle prøve at kaste os over, så er I naturligvis også rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Nu har jeg i hvert fald fået det der med Xboxen op at køre, og det gør jo faktisk, at vi lige pludselig får os nogle helt andre muligheder. Og det bliver super fedt. Jeg vil sige, Red Dead, så nærmer vi altså max af hensyn til skydespil og sådan nogle ting. Altså, jeg er ikke specielt pjattet med skydespil sådan generelt. Jeg overlader Fortnite til dem, der gider at sidde og spille Fortnite. Det er ikke fordi, jeg ikke har siddet og spillet multiplayer games før. Jeg har spillet en forfærdelig masse World of Warcraft, hvor vi var på Raid og alt muligt andet. Jeg var med dengang, da World of Warcraft det var Vanilla. Så det kender jeg også godt. Jeg har, hvis så vidt jeg husker stadigvæk, eller jeg har betalt, hvis ikke abonnement til min account, men jeg tror stadigvæk, at jeg kan få fat på min account, hvis jeg skulle få lyst til at sidde og spille det, men der er vist nok kommet nogle opdateringer siden sidst. Den sidste, jeg spillede, det har været sådan noget med noget panda, eller sådan noget andet, den stil. Men så synes jeg måske også, at det begyndte at blive lige en kende for fesen til, at jeg synes, at det stadigvæk er sjovt. Derudover så har jeg også spillet en forfærdelig masse Star Wars The Old Republic, hvor vi var, hvor vi også var online, og der var jeg rent faktisk guildmaster for en af de største danske guilds, på, der har været i Danmark med hensyn til, til Star Wars The Old Republic. Så det er faktisk også, så det er ikke fordi jeg ikke har spillet multiplayer, og det er ikke fordi jeg ikke gerne vil spille multiplayer. Nu snakker jeg for to gange, eller to videoer siden snakker jeg multiplayer, jeg snakker også multiplayer sidste gang. Nu snakker jeg også en lille smule om multiplayer i dag, og det håber jeg naturligvis, det er okay med jer. Og det er fordi, jeg sidder og får det over, hvordan og hvorledes man eventuelt skulle kunne lave noget multiplayer i hensyn til Farming Simulator 2019. Det er jo sådan, at vi kan snit lave en eller anden form for multiplayer, men jeg har også bare sådan lidt, der skal være nogle regler for det, fordi ellers så, og også for hvem det er, der ligesom skal have lov til at komme til at være med til sådan noget. For jeg gider ikke have, at det er gud at være mand, der er med til det, og dem, der skal være med, de skal, jeg har sådan lidt, de skal altså screens på en eller anden måde. Og der kommer min gamle guildmaster simpelthen op. Det er jo noget med, at man taler ordentligt til hinanden, man har respekt for hinanden, og man ødelægger det ikke for hinanden. Det vil sige, at man sidder ikke og man holder sig til den plan, som vi ligesom laver. Jeg har været ved at sidde og kigge på, hvad man kunne bruge af platform til sådan noget. Jeg har en Discord, og der tænkte, den kunne man måske godt bruge til ligesom at opsætte retningslinjer og sådan nogle ting. Så jeg ved godt, jeg måske eventuelt kan låse sådan, så man ikke kan købe og alt muligt andet, men derfor så til, nu har vi lavet den hele mark her fyldt med barley, så er der et eller andet, der logger ind, og så siger, der skal eddermame ikke være barley på den her mark her. Eller hvad, halvdelen af striberne, det skal være sugarcane i stedet for, så han en, der går i gang med at så sugarcane. Sådan så hele projektet, det ligesom dør eller bliver ødelagt af det. Det har jeg en lille smule, det vil jeg være ked af, også ikke fordi, at vi skulle gerne spille sådan, så det gav mening, og hvis man spiller multiplayer, som for eksempel her på Jordens Farm, ikke, så spiller man, fordi så kan man for eksempel hjælpe mig til, at vi kan lave nogle videoer sådan på sigt, fordi jeg bruger jo en forholdsvis stor mængde af tid, for eksempel på at køre og sidde og lave stråballer. Jeg ved godt, at okay, fedt nok, så kan jeg få stråballe-chancen. Ikke nødvendigvis, hvis det er det, man har lyst til at lave den der ene dag, så er det det, man laver den der dag. Men hvis at der er blevet planlagt, at der skal sås sugar beets på en eller anden mark, så skal der så sås sugar beets på en eller anden mark. Og jeg håber, det giver mening, og ikke fordi jeg vil være sådan en sur gammel mand eller sådan et eller andet. Men mere, at det skal være ordentligt. Det skal være sådan, så det er brugbart, også i forhold til hinanden. Og man eventuelt bare dropper alle tingene af i, så kan jeg, så når jeg så logger ind, så kan jeg sige, Jesus, vi har 40 millioner paller, fordi der er en, der har været gået totalt amok med at køre og fælde træer op i den skov, der ligger oppe i den anden ende, fordi at man har givet at køre på den i bjørnen derovre ad, og så køre og fælde træer og få den transporteret med tog op til og alt muligt andet, eller hvad ved jeg. Sådan så,
at det altså det hjælp. Det ligger i at ligge i det der med, at det skal gøres ordentligt, når vi gør noget med hensyn til for eksempel multiplayer, for det skal være sjovt for alle, og det skal også være sådan, så at det er brugbart i forhold til det som at jeg laver. Og det håber jeg, det giver mening. Og nu må jeg ikke sidde og være sure og tænke, åh, hold kæft, man er nej, ikke? Det er bare det der med at stille noget til rådighed og lave noget, og så folk ikke overholder det. Det synes jeg, det ville være træls, ikke? Nu sidder han bare ævler og bævler, og han... Men det er fint, så får man lavet nogle storballer samtidig med. Jeg vil sige, jeg synes faktisk, den gør det okay, den her. Den er godt nok blevet møg beskidt efterhånden. Det kan godt være noget af det næste, vi skal investere os i. Det er sådan en vasketing, så vi kan få vasket vores... Så vi kan få vasket vores baler, vores traktorer og alle de her andre ting, så jeg tror, vi skal køre for vasket nu. Nu kører vi trods alt på afsnit nummer et eller andet, jeg kan ikke huske hvad nummer vi er kommet til, men vi er alligevel ved at få konsumeret os en del afsnit til Jorans farm her, og jeg vil sige, jeg er stadigvæk super, super hooked på det her kort her. Der er så mange ting til at lave på det, og det er så godt lavet. Og men jeg vil også sige, at der er altså også en del frustrationer forbundet med selve kortet her. Hvis jeg skal være helt ærlig, jeg synes godt nok, at det er ikke bare lige at gøre. Altså udover marken, de er så gigantisk store, som de er, så det tager 1000 år en krig, inden man ligesom kommer nogle steder. Hvor at det jeg også har kigget på med hensyn til nye marker og sådan ting, så det er altså ikke de her 50 hektars størrelser her, men nogen, der var måske bare lige en kende mere spiseligt i forhold til at lave let's plays på og sådan nogle ting, altså. Men så længe man synes, det er sjovt, så er det jo sådan set okay. Så smider vi den her af. Jeg tænker, når vi kommer for enden her, så tror jeg faktisk, at vi stopper det her. Så man kan køre den stadigvæk og høster, eller hvad? Det ser sådan ud. Men der må næsten efterhånden snart ved at være færdig. Nu er den halvt fyldt op igen. Det vil sige, at der er 130-140.000 liter tilbage i den hånd. Skal huske at strænse. Det tager lang tid, det her. Det tager mega lang tid. Men det ser ud som om, at når vi så har den her, så har vi fire rækker. Så burde vi have, så tror jeg, at vi har nok til, at vi kan fylde vores truck derovre med... to gange, og så kan vi begynde at transportere stråballer overad, og så får vi investeret os i sådan en collector-ting, sådan, så vi kan få samlet alle de her ting op. Det er derfor, jeg tænker, at vi skal have investeret os i en... vi måske lige skal overveje lige at sælge lidt mere sugarcanes, fordi det, jeg gerne vil have yderligere, det er... Jeg faktisk også gerne have sådan, at vi kommer i gang med at lave noget græs. Og til at lave græs, der skal vi altså bruge os en... Også fordi ja, vi skal bruge... egentlig meget græs. Så det, jeg forestiller mig, vi skal have, når vi skal i gang med at lave græs, det er... nu er de forhåbentlig herinde. Yes, der er den her krone-ting her, men der er også, så vidt jeg husker her inde under dem her, der er den her krone-big et eller andet noget easy collect-ting. Der kan være 60.000 liter i den. Der er også de andre hernede af, som vi eventuelt kunne overveje at investere i. The Beast kunne måske også være interessant at få fingrene i. Og det vi så sætter foran den, nu skal vi bare lige kigge til, hvad koster de der banditter, der er rent faktisk. Altså, man kunne også bare gå efter sådan en Big X 580. Og så foran på den, der kunne vi jo sætte os en header ting. Der kunne vi jo sætte os sådan en disk ind her til ligesom at køre foran. Den mener jeg, at den her, den kan klippe græs. Fordi de her Easy Collect, de kan ikke rigtig klippe græs. Man kan selvfølgelig også sætte sådan en her på, så kan man Easy Collect, det kunne man jo selvfølgelig også overveje. Så slår vi ligesom to fluer med et smæk, og så, men så skal vi alligevel bruge 13.000, og vi skal bruge plus 75, eller 415. Jeg ved ikke lige helt, hvordan det der system der, det virker der, men det kunne jo være lidt interessant at prøve at finde ud af, hvordan det eventuelt hang sammen. Nu har jeg haft den til at ligge her længe, for som mod, så derfor så tænker jeg, at vi måske lige skulle overveje, se om ikke vi lige kunne sælge noget mere, sådan, så vi var sikre på, at vi har penge nok til, at vi kunne købe sådan en, og så kunne vi køre og samle tingene sammen i stedet for. Det tror jeg måske, det ville være lidt rarere.
Og så kan man selvfølgelig være, der kun kan være 60.000 liter i den, men så kan vi have den gule vogn til at holde et eller andet sted, så kan den sådan set bare blive fyldt op med, der kan være 500.000 liter i den, ikke? Så har vi jo masser af græs, vi kan putte i den. Så bliver det godt nok ikke til hø lige til at starte med, men hvis vi så kan lave det til sejlis i stedet for, der er jo mega meget græs alle mulige steder. Altså, det er jo ikke sådan, at vi sådan umiddelbart, jeg sådan lige umiddelbart tænker, åh, vi skal have sådan en græsmark. Det tror jeg ikke rigtigt, der bliver behov for, hvis jeg skal være helt ærlig. Alternativt, så skal man jo købe en græsslåmaskine, man kan sætte bag på den her, og så kan vi have Easy Collecten til at køre lige bagefter, og så hvis der vel og mærke kan være noget for en, jeg tror faktisk ikke, der kan være, så skal det være John, der ligesom kører og klipper græs. John er også god til at klippe græs, det fandt vi ud af sidste gang. Det fandt vi ud af på vores Valley of the Old Farm, at den var god til at køre og klippe græs. Men hvis vi så også har den, ikke? Altså, så kan vi også lige pludselig begynde at kigge på, om der er nogle afgrøder, vi ligesom skal så til, og så bruge det til. Men jeg har sådan lidt, det er fint nok at så en masse majs, og så lave det til sejlis, men når der er så meget græs, som der er her rundt omkring, så hvorfor overhovedet gør det ikke? Altså, vi skal bruge græsset, når vi alligevel har det til, ikke? Eller får vi kun lavet tre nu? Ej, det synes man, der er lavet fire. Kører vi bare videre, så tager vi den næste. Sådan der. Run. Nu er den afsted med dig. Ned med dig. Og så kører vi igen. Sådan der er lige en mere, så tænker jeg, så er det okay. Sådan, så slukker vi for dig. Nu holder du alligevel helt heroppe i den her ende her. Så kan vi lige bytter vi lige om på vognen her. Så blev han færdig med at høste super, super, super fint. Så fik vi høstet al vores barley. Så skal vi jo sådan set bare så marken til igen med noget nyt noget. Super fedt. Sådan der, du kan lige hoppe af. Lad være med at vælte min fine stakke her med. Så skal der samles stråballer. Og den kan køre 165 km i timen, den her. Skal I bare se. 165 km i timen. Jeg ved ikke, hvor lang tid det tager, inden vi kommer derop. Sådan. Afsted med os. Så skal der samles stråballer. Uff. Se. Det er hastighed, der er til at forstå. Jeg tror ikke, vi er over 165, inden vi kommer op i den anden ende. Kun 120. Og så er vi klar igen, så kører vi den anden vej. Sådan, så kører vi. Så kører vi, Carlos. Kom så.
Wow. Oh, crazy. Jeg tror, vi missede nogen. Nå. Ikke så godt inden i cap, så kan jeg ikke se noget. Vi missede en del her. Sorry. Bum bum. Vi skal have to mere. Og en mere. Sådan. Men så hurtigt kan man få samlet stropballer. Ja ja. Det er den her gule en her, jeg snakkede om. Eller orange en. Ordentlig væg, vi får lavet os af stropballer her henad. Crap. Vi kan bare lige have den der med. Sådan. Se, den her Volvo her, den er altså mega, mega lækker. Den er super, super nem at styre. Den gør det, man skal, og den laver ikke alle mulige dreje rundt og alt muligt andet, som vi ellers har oplevet. Som vi i hvert fald oplevede med den, vi havde før, vores Mac. Der vil jeg sige, så er den her forholdsvis nem at styre, og det er ret lækkert. I forhold til, altså den, selvom at vi kommer op i de her 100 et eller andet noget hastigheder her, så laver den ikke alle mulige cirkusnummer, og det synes jeg sådan set, det er ret fedt i forhold til det at køre og arbejde, faktisk. Det er rimelig godt. Jeg synes den anden, den var simpelthen for meget til sidst. Jeg var ved at blive totalt BBLM-soven i knuppen af, at den ikke kunne finde ud af at køre ordentligt. Det ser altså ud som om, at vi har for mange stråballer nu. Nu missede vi en. Ej, det kan godt være, at vi ikke har nok. Det kan faktisk være, at vi har en for lidt. Og hvis vi har en for lidt, så må vi lige få lavet en mere. Vi har lige en for lidt. Vi laver lige en mere. Og så har vi fire fulde læs af 36 stråballer. Og når vi så har... og det tænker jeg, det må være nok. Og så må vi simpelthen samle resten sammen og hælde i en silo. Og vi skal nok få lavet endnu flere stråballer, hvis at det er sådan, at det går hen og går helt galt. Og sådan tænker jeg, og vi laver dem altså som stråballer, mest fordi, at vi gerne vil have dem til de der dyr derovre. Du kan lige komme med mig, fordi jeg tænker nemlig, at godt den her, den kunne i teorien faktisk godt tåle at trække sådan en den der vogn der. Så kunne vi eventuelt starte med at investere den, og så kan vi altid få solgt nogle flere sugar, altså så kan vi få investeret os i det andet ende. Det er ikke sådan, at jeg tænker, åh, det er græs, vi skal have fat på med det samme, men altså, der er jo mega meget græs, alle mulige mærkelige sjove steder herovre og sådan nogle ting, så det er ikke fordi, det sådan er helt vildt slemt, og vi har fået lavet 170 stråballer, og jeg har lavet 86 i dag. Så vi har rimelig mange stråballer, hvis jeg skal være helt ærlig. Og normalt så plejer vi altså ikke at få brugt så mange, hvis jeg skal være helt ærlig. Men jeg har også på fornemmelsen af, at man på det her kort her kan få vanvittigt mange. Hvad hedder det? Så er den helt fyldt op. Og så tænker jeg, det jeg så tænkte, det var faktisk, at vi skulle have kørt dem her. Dem skal vi have kørt over ad til derovre, der hvor vi skal have vores køer, eller vores dyr, de ligesom bor, så skal vi i den her retning her. Så der er masser med stråballer og barleyhøst i dag, og sådan ting. Og så kan vi lige tage et kig på det der dyre, noget der er derovre. Nu skal vi lige... Jo, det er den her vej her, og så skal vi... Yes.
Når vi kommer til rundkørslen, så skal vi lige swinge en lille smule. Vi kunne så eventuelt, når vi nu lige kommer forbi og kører den anden vej med vores vogn her, så kunne vi lige samle alle de der paller eller kasser, vi har til at stå med fertilizer og seeds og hvad vi ellers, altså alle de der. Der er to her, der ligger og roder, og vi har nogen, der ligger herovre og roder. Jeg tror også, vi har nogen et andet sted, der står og roder et eller andet sted. Der stod der også to. Hvad vej skal vi lige? Vi skal sådan set bare lige ud. Super. Der vil være mega nederen at køre en falsk vej i hvert fald lige nu. Så skal vi herind af. Vi har fået et enkelt navn til vores kære medpassager. Prøv at kigge væk fra din mobiltelefon, og så deltage og snakke sammen med os andre i stedet for. Du er fuldstændig ligesom de unge mennesker nu til dags. Totalt. Hey, jeg taler til dig. Hvordan har du det? Synes du, var det ikke sjovt at være med til at samle stropballer sammen? Okay. Så kan man godt, så fik man lidt en kold skulder, hva'? Ja. Jeg kender godt typen. Og nu kommer vi vist for langt. Prøv se der, nu kørte vi forkert, fordi du ikke gider at svare mig. Jeg troede, du var ret over GPS-damen. Ja, der har vi ikke været for heldige med, hva'? Vi har fået et enkelt navn til dig. Der var en, der sagde, at du skulle hedde Svartslana. Det var måske meget fornuftigt, fordi det virker ikke til, at du er helt, måske helt lige med på, at vi snakker dansk. Eller sådan noget. En kone med polsk pas. Okay, det ser ud som om, vi kom mega meget på afvej. Jeg tror ikke rigtigt, har vi været nede i den her ende her før. Der ligger noget bygningsværk derovre. Super fint. Kan vi komme op her? Niks. Okay. Og lad os tænke, hvis der er noget utøj i vores stropballer, så er det ved at være blæst af nu. Jeg ved ikke engang, hvad det er, vi har til at ligge herinde. Hvad er det, der bor herinde? Farmer something something. Jeg ved, hvad det er, der er herinde. Nu er vi her, så kan vi lige så godt lige tage et tit til, hvad det er for noget. Farmer something. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Pig food. Okay. Den skal have strå, sejles og græs, og så får vi forage. Okay, så vi kan få komad ud af den her, måske. Og vi kan få noget svinfod ud af den et eller andet sted. Vi kan i hvert fald få pigfood ud her. Så kan vi hælde noget i her. Der kan vi hælde root crops, protein and grains. Så kan vi få grisemad ud af den. Det var da okay. Awesome. Men okay, cool nok. Cool. Fedt nok. Det vidste jeg slet ikke, der var her på det her kort her. Men jeg skal lige have transporteret den der truck, der er det rigtige sted hen. Så jeg tror, vi laver lige bitte klip, og så håber jeg, at jeg har fundet op til vores bondegård. Så vi ses lige om lidt. Godt, så fandt vi op til vores, så fandt vi op til herop til, hvor vi har vores køer til at bo. Det jeg tænkte, det var, altså udover at vi selvfølgelig bare kan køre vores stråballer direkte derind, så kan vi sælge dem derind i. Men vi kan også smide nogle af stråballerne af herover. Tror jeg nok. Der står i hvert fald round straw bales. Så jeg tænker, at vi skal have hældt nogle af her. Eller så skal vi ikke. Det kan være, at det jo ikke var tæt nok på. Vi prøver lige at samle dem op igen. Så kører vi lige lidt tættere på, og så ser vi ad, om den vil tage den nu her. Det ser i hvert fald ud, som om den tog nogen af dem. Prøver vi lige igen. Så når den har taget nogen af dem.
grønt. Det så ud, som om den godt ville have den i hvert fald. Men hvor mange den ligesom kan sluge af dem, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Det ser ud, som om den kan godt lige have lidt flere. Og hvad ser det så ud? Kan vi se det herinde? Ikke rigtigt. Okay, det er nok fordi, vi ikke rigtig har nogle køer endnu. Men nu er der i hvert fald stråballer her, og jeg ved ikke ad, om man så kan fange dem op her, så kommer de automatisk her ind eller noget. Det kan jeg faktisk ikke rigtig lige helt gennemskue. Det kan jeg ikke helt rigtig finde ud af. Men det kommer der nok nogen, der, eller det kommer der nok frem på et eller andet tidspunkt, når vi ligesom får styr på det. Hvordan og hvorledes det hænger sammen. Lige umiddelbart, fordi jeg ved ikke, hvordan og hvorledes det lige er. Hvad står der her? Det er i hvert fald her, vi kan købe køer til vores kofarms ting, men vi køber ikke lige nogle dyr endnu, før at vi kommer derhen til, og så er der også gris. Men hvordan er de sådan, det der ud, det system, der er herude, hvordan det fungerer, det har jeg absolut overhovedet ingen anelse om. Men det, som sagt, så glæder man en lille smule til at finde ud af, hvordan det kommer til at fungere. Og der er nu i hvert fald fået helt lidt stor i her. Og så kan vi altid køre, så skal vi have hentet nogle flere stråballer, og vi skal have kørt herop. Men vi har også dem herovre. Og hvis jeg ikke husker meget galt, så skal der et eller andet i den her. Øde barley majs, sunflowers. Og så tror jeg nok, vi kan lave et eller andet herhen også. Så kan vi lave, hvad står der? Så kan vi lave flere seeds, og vi kan lave seeds herover, så vi kan hælde strå i den her også, og så kan vi også lave seeds herind. Den er fuldstændig magen til den, som vi har til at ligge over på den anden herover. Så der skal bare, altså der skal de der forskellige ting i, så kan vi lave seeds og herover over i den anden herover. Herover der kan vi også hælde, jo, der kan vi hælde strå i. Og så tror jeg, at vi kan lave, så kan vi lave fertilizer herover. Yes, så kan vi lave fertilizer i den her, så kan vi få fertilizer ud herover og alt muligt andet længere. Så det er super, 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 super fint. Så vi ligesom kan begynde at få sat det her over i værk. Og hvis vi ikke rigtig ved, hvor vi skal opbevare vores stråballer henad, ikke, så tænker jeg, så er der et fint stykke græs lige der, vi kan smide noget af i, og vi kan også lidt græsballer der. Og vi spiller heldigvis ikke med season, så derfor så burde det være muligt at gøre det. Og vejen herop til, den nu fik jeg fundet vejen, fordi der hvor vi fik drejet før, det var lige lidt for hurtigt. Men vi kan også have strå i de der silo-system derovre, så vi kan også have strå ind i dem. Og nu har vi i hvert fald lavet nogle runde stråballer, og så kan vi sikkert også lave det andet strå, altså noget løst strå. Det er derfor, jeg tænker, at vi skal have samlet det andet, det sidste sammen, for at ikke sidde og lave. Altså, vi får simpelthen lavet alt for mange stråballer, hvis vi ellers kommer i gang med dem. Nu kører vi lige den her ned, og så skal vi have fat på, Bones. Bones trucken, der holder op i mineområdet lige i øjeblikket. Men vi skal ned og lige have kigget til, hvordan det var ledes. Jeg har godt nok lige kommet til at putte en enkelt skovlfuld gravel i, men det kan vi lige samle op og så tage med os tilbage igen. Men det er jo sådan, altså det er jo ikke verdens. Altså, jo, hvis man kører forkert, så bliver det en ret lang køretur, men hvis man ikke kører forkert, så er det en fin køretur, sådan lige umiddelbart. Det tager ikke ret lang tid at komme frem og tilbage, sådan lige umiddelbart, tænker jeg ikke. Og nu har vi også fået det første, sådan, det begynder efterhånden sådan at hjælpe en lille bit smule på tingene. Og det sidste vi gør, inden at vi sådan, nu glemte vi at få de der med. Der jeg skal nok få samlet dem der sammen, så får vi dem transporteret over til, hvor det giver mening, at de er i stedet for. Og så noget af det næste, det er selvfølgelig, at vi skal, når vi har fået lavet alle de her seeds og sådan nogle ting, så skal vi begynde at i gang med at så på vores mark over. Der sår vi sandsynligvis oath på dem, eller ham på den, og så nede på den mark hernede, hvor vi har været ved at så høste bla bla bla. Hernede, hvor vi har været i gang med at høste barley, der sår vi oath hernede på den mark. For hvis det giver ca. 700.000 liter, så tænker jeg sådan set, det er okay.
Så vi skal sådan set bare samle dem her sammen, og så skal vi køre med dem. Men jeg tænker, at det kan jeg godt gøre off-camera. Hvis vi lige hop. Bare sådan, så vi lige har en idé om, hvor meget vi rent faktisk har fået ud af det, så vi fanger lige dig. Der var 100 og hvad, nogle tusind liter i den her, så det er sådan set også okay. Hvis så kan den her header her, så kan den bo herover, og den anden header den bor over i den anden mark, fordi de hænger sammen. Og så behøver vi ikke at skal ligge og transportere vores header frem og tilbage. Det kan være, at vi eventuelt bygger et skur, sådan så den har noget at bo i også. Det her, den her header her, ellers så kommer den bare til at ligge. Det må vi lige finde ud af, hvordan overledes jeg får. Det fik sættet andet ikke, men jeg tænker, at det er okay. Sådan lige umiddelbart. Det er noget med, at vi kan folde den her ud også, men jeg ved ikke lige helt, om det er nødvendigt. Jeg tror bare, vi folder den sammen igen. Det er ikke rigtig sådan det helt store, men der er jo mega meget strå tilbage her på den her mark, så jeg tror altså, vi kan lægge resten sammen, fordi de der stråballer, vi har, jeg tror altså, det må være nok til lige at starte med. Og hvis det så kommer til at mangle noget, så kommer der strå lige om, når det der uff, der det er klar. Og så har vi endnu mere strå, vi kan lave til stråballer, og vi kan samle sammen, og så har vi masser. Vi har masser af det, og det giver i hvert fald mere mening at lave det om til fertilizer, end det giver mening at bare at sprede det ud på marken og så sige, aha, det gider vi simpelthen ikke at spilde vores tid på. Det kan godt være, at der er en del helligdage og alt muligt andet, men det har jeg sådan set rimelig okay med. Det kan jeg godt leve med. Det er ikke verdens undergang, sådan umiddelbart, hvis jeg skal være helt ærlig. Men den er ikke så god til at køre, når den er i gang med at gøre det her. Sådan der, så. Super, så kan vi lige. Oh, det var ikke den her, der skulle krydses. Det var den her, der lige skulle krydses sammen. Sådan der, så kan du lige blive foldet sammen, og så kan vi køre dig herhen et eller andet sted, og så kan du parkere herhen. Lige har foldet pipen ind. Stukket pipen ind. Sådan der, så kan du være stille igen. Og så holder du her. Der holder du mega fint. Så slår vi lige den der til igen, og så tager vi bones. Nej, det er, vi tager lige den med. Jeg har ikke nået at få den fyldt op til den her video her. Jeg havde ellers en idé om, at den ville fylde den op med sten eller gravel, og så havde vi gravel, til vi kunne tage med tilbage ned til den anden dernede, men det får vi ikke rigtig. Nu tager vi lige de her 3460 liter med, dem kan vi altid lige smide af et eller andet sted. Vi skal alligevel have, jeg tænker, vi skal alligevel have tømt lidt af dernede. Nu er den i hvert fald gang, og vi skal sikre os, at der er benzin på vores stone crusher derovre, så vi får lavet mere lime, som ting, så vi kan få lavet os noget mere cement. Og så det cement, vi har, det skal vi lige have transporteret over. Vi skal have fundet vores timberlæg-vogn, sådan så den kan komme ind, og så får vi smidt noget cement af indeni, så vi kan få lavet os nogle grubstøns. Og så tænker jeg sådan set faktisk lidt det. Og så vil jeg, mens at vi gør det, så vil jeg selvfølgelig sidde og sige, jeg håber naturligvis, at I har nydt det her afsnit, og hvis I har nydt det her så meget, så må I jo gerne give videoen her et like. Likesene, de hjælper mine videoer i forhold til ratings, i forhold til alle mulige andre danske farming simulator videoer, den hjælper til, at jeg kommer en lille smule højere op på ranglisterne og sådan nogle ting, og det vil jeg jo selvfølgelig rigtig gerne, fordi jo højere jeg kommer op på ranglisterne, jo flere videoer, eller jo flere abonnenter har jeg risiko for at få her til min kanal. Og jo flere har vi til, vi ligesom kan, der ligesom kan byde ind med forskellige ting og sager i forhold til både det ene og det andet, fordi jeg nyder enormt meget alle de kommentarer, som jeg får med hensyn til både hvordan det er, jeg spiller, med hvad det er, jeg siger, og hvad det er, jeg vil lave her på Carson Karma og sådan nogle ting og sager. Hvordan står det til her? Rams for sørgsel. Det ser ud som om, at det kører sådan set rimelig okay. Det er ikke fordi, vi har strækket så meget endnu. Det var lidt uheldigt. Jeg havde håbet på, at der var noget mere. Så vi lige få den her bitte sat sten her. Der skulle gerne være kommet vand i og alt muligt andet, sådan så at den bare er max klar til både det ene eller det andet år. Det kan godt være, at den er faktisk ikke rent, faktisk ikke rigtig kan spise mere gravel, den her. Det tror jeg faktisk ikke, den kan, fordi den er slet ikke kommet i gang endnu. Fint nok, så gør vi da bare sådan der, så kører vi lige en tur. Vi kører lige op og henter den der nye vogn. Vi kan få hentet noget cement.
Men så kan vi ikke komme ud. God damn it, altså. Det forstår jeg simpelthen ikke. Nej, vi tager den her ned med. Kan jeg komme ud her? Jeg kan godt komme ud her. Super fedt. Spørgsmålet er så bare, hvor det er, at den nye vogn, den holder henad. Den holder herovre på den der side der. Jamen, så vi skal ud gennem den port, der er derovre. Og filer i luften der også. Det er simpelthen så, hvorfor, jeg forstår ikke, hvorfor jeg kan. Og så kører vi igennem den anden, men vi kan ikke komme ud derover og så tager vi da bare vores vogn med. Det skal være så meget på tværs. Der går nok meget i den her, altså de der pyflyde, der er det der lufttryk, der kommer ud af den. Så tager vi da bare vognen med. Hvis det ikke skal være anderledes. Eller hvis det kan være anderledes. Så kan den holde der. Super, så kan vi køre herhen. Jeg mener nemlig, at den hvide vogn, den har må holde herhen. Prøv at først, den holder lige der. Den holder lige der. Super. Okay, så kan vi nemlig få startet op for vores grubstones produktion herovre. Og så når den er kommet i gang, så er det næste, vi skal have sat gang i, det er at få lavet vores beton. Ej. Hold nu op. Altså bare gør, som du skal få besked på. Nu kan jeg godt mærke, at nu er det ved at være på tide, at vi får afsluttet det her afsnit her. Det nu vil det ikke, som jeg vil. Sådan, så kører vi. Så skal vi lige ned og, ja, vi skal ned og hente noget cement. Jeg er så også træls, at man ikke kan komme forbi her. Men det er vel for, at man ligesom kører på vejene og alt muligt andet, for ligesom at tvinge os til det. Jeg synes, at der ikke er collision på lige der hække der, fordi så er det eddermame, der er nede. Og Jesus, den er planeten der. Sådan. Så kommer der paller med cement ind i vores lille vogn. Der var ikke mange kilo, der var af det, men der er lidt har også ret. Og den er løbet tør for limestone. Super fedt. Ret overbevist om, at det cement her, det skal vi have købt derover til. Og så skal vi til venstre, og så skal vi til højre, og så skal vi til højre, og så er vi fremme. Sådan, og spæd med mig. Der var nok ikke helt 200.000 liter, ligesom at der skulle være alle de andre ting især, men det her, det er fint nok, sådan den kan komme i gang derovre.
i stedet for at og så er vi sikre på, at vi får lavet gruppestols, og så har vi, og så kan vi begynde at få, så kan vi forhåbentlig snart begynde at få til nogle af dem overad derover på den anden side, så vi er sikre på, at vi også har gruppestols derovre. Ja, nu skal vi bare lige have fundet den rigtige. Sådan, unload. Sådan, har du så ikke alt, du skal bruge nu? Det har du. Så går du bare i gang. Super. Og mens den går i gang, så håber jeg naturligvis, at I har nyt det her afsnit. Og så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner på, så vi kan få nogle flere abonnenter her til min kanal. Og så håber jeg naturligvis, at sådan, så gik den i gang. Super fedt. Nu kommer der en hel masse ting herude op i den ene ende heroppe, og så kommer der sten frem her. Det ser godt ud, det ser godt ud. Ej, hvor fedt. Awesome. Klunk. Det ser fedt ud. Også fra, at de så forsvinder ud i den blå luft, men skid nu med det. Skid nu med det. Jeg tænker, at hele rækken herhen, den bliver simpelthen bare fyldt op med stones hele vejen hen. Det bliver mega, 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 mega fedt. Super. Mega. Sådan der. Så den næste, vi skal i gang i, det er jo sådan set faktisk den her over på den anden side herovre. Den skal vi også sætte i gang på et eller andet tidspunkt. Fordi der kan vi så lave concrete blocks i stedet for. Og så har vi, så tror jeg faktisk, vi har alt det, vi sådan, ligesom skal bruge. Så der skal hældes lidt mere vand i den her. Der skal hældes sand, og der skal hældes cement, og der skal hældes gravel i, det var derfor, at vi gerne ville have fyldt den der op med gravel, og så kan den ellers bare gå i gang, og så gå i gang hernede. But anyways, hvis I rigtig godt kunne lide det, så håber jeg naturligvis, at I trykker på den lille røde knap, sådan, så vi kan få nogle flere abonnenter. Hvis I rigtig godt kunne lide det, så i dag, så kan vi vise det super, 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 super nemt med at smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller andet til det, som I har siddet og set, så er I naturligvis også rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og indtil næste gang, kan I passe rigtig, rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Carsten Kamme. Vi ses til meget mere Farming Simulator 2017.